Okay. At den er tændt, ikke også? Okay. Hvad så, guys? Og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I den her video skal vi reagere på et kommentar. Eller prøv at vente. Vi gør det på en ASMR edition. Ikke at jeg sidder og spiser, men jeg sidder og visker. For jeg tænker, det kunne være lidt sjovt. Og jeg har nemlig set nogle amerikanske YouTubere lave den her slags video. Og så tænker jeg, why not? Og jeg ved godt, der er sikkert nogen af jer derude, der vil se ham så. Hvorfor reagerer du på hate, bitch? Jeg har selv bedt om at reagere på fucking videoer siden sidste år. Og nej, jeg reagerer ikke på musikvideoer. Jeg reagerer på hate-kommentarer. Og hvis du har lyst til at se den her video, så giv mig watching. Begynd at lære at bruge ordentligt svar. Prøv at blive ærlig, og du klarer dig aldrig uden at du får lært at opføre dig ordentligt på den måde, du gør det. Akavet for dig selv. Hvis det ikke er nogen, der har opdaget, at du ikke har været med i Godmorgen Danmark, så er du virkelig heldig. Altså, videoen var selvironi. Det var en video, hvor jeg havde filmet, hvor jeg lå som om jeg var med i Godmorgen Danmark. Og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor den her person ikke rigtig har forstået, at det var en selvironi video. Men åbenbart ikke. Det var meget vigtigt at skrive, at jeg ikke var med i Godmorgen Danmark. Er du en dreng eller en pige? Fy for satan. Du er det Danmarks klammerste ting. Nå, det vidste jeg ikke. Fin video. Er du en dreng eller en pige? Håber du svarer. Er ny på kanalen. Du kan ikke være muslim, hvis du er bøsse. Jo, jeg kan sagtens godt være muslim, og jeg er muslim. Så det kan du ikke bestemme. Lige meget hvad du siger. Og forresten, du må ikke dømme andre, hvis du selv er muslim. Du må ikke dømme folk på deres religion. Så du er lige gået imod Allahs regler. Skam dig. Nej, Hamza. Jeg respekterer, at du vil være sikkerhed. Men burde du ikke være bedre til at være med at have de ting med dig? Med respekt forstår jeg, selvom det er ulovligt. Så, men den kniv må du for det første ikke have med dig ude i byen på grund af knivloven. Så det er princippet 2 ulovlige ting, du har med dig i byen. Og en helt tredje ting, så tror jeg ikke engang, du vil være psykisk stærk nok til at kunne bruge dem til selvforsvar. Endnu en person, som ikke rigtig har fattet, at den video, jeg lavede, så med, hvad er der i min sikkerhedstaske, var fucking en joke. Men åbenbart, så troede den her person og mange andre flere, at jeg var seriøs. Ment er egentlig ikke kun til din skandermus. Det er din skandermus. Du er fucking fed og grim. Du skal bare lige vide, hvis man tager imod penge for 1 for 6, så har man luder, så fat det dog din luder. Okay, hvorfor skulle jeg vide det? Og jeg forstår ikke lige helt, at du skriver, at den her kommentar er egentlig kun til din skandermus. Altså din skandermus. Altså den her kommentar har du engang kommenteret på den video med din skandermus. Faktisk en helt anden video, som var noget helt andet, så jeg tror også godt, hun ved, at hun er luder. Fej for satan. I begge to fucking underlige. Fej igen. Hun er jo luder. Fej igen. Der er ikke noget galt i at være luder. Der er mange luder i Danmark. Og hvis der ikke var luder i Danmark, så vil der være flere voldtægtsforbrydere derude. Så jeg tror faktisk, du skal være ret taknemmelig for, at der er luder i Danmark i sidste ende. Kan nære være homo? Nej, det tror jeg ikke. Og hvad skal vi se der ad med? Det er jo spild af tid for os. Mig. Og kan du ikke bare spise alene, så slippe for at høre på dig? Høre på dig og være ulækker. Jeg kan godt lide at lave mad, og jeg kan godt lide at spise foran kamera. Og hvis du synes, det er så forfærdeligt, så burde du bare lade være med at se mad. Ad! Din klamme bøsse! Du er en fejl. Mænd bruger ikke makeup. Jo, det kan du se. Mænd kan sagtens godt bruge makeup. Drikker mig fuld. Jeg tror, der er masse folk, der finder deres børn med flaskevin på værelset snart. Helt ærligt, bare fordi jeg så og drak lidt
så biseksuel, heteroseksuel er meget, meget normalt, hvis du ikke har fattet det endnu. Vi lever i 2018, så wake up, baby. Okay guys, jeg vil bare lige sige, at det var de kommentarer, jeg tog med den her video. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er nogle videoer, I gerne vil have fremover. Og jeg vil selvfølgelig meget gerne lave flere ASMR-videoer, også hvor jeg sidder og spiser. Men lige nu, der tænker jeg på, at jeg vil lave den her video til jer først. Så hvis I godt kunne tænke jer flere af de her videoer, må du meget gerne lægge like. Og nej, jeg tager ikke disse kommentarer personligt overhovedet. Jeg synes, det er fucking sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Jeg kunne have taget mange flere værre, men jeg behøver ikke være lige så lav og udstille folk så hårdt, fordi de selv ligger ned. Men i hvert fald, så synes jeg, at nogle gange, så synes jeg, at folk kan være lidt for grov, selvom man har været i internettet. Nu har jeg været i internettet rigtig meget de sidste 5 år. Jeg har lavet blogs og lavet YouTube de sidste 3 år. Og jeg modtager sindssygt mange beskeder, også privat. Men jeg synes godt nok, at folk skal tænke over, hvad de skriver på internettet. For det kan såre folk, og det kan gøre folk ked af det. Husk at tilføje mig på Snapchat, og tilføje mig på Snapchat, og følg mig på Instagram, og tjek bloggen. Jeg skriver alt i beskrivelsen. Og så vil jeg bare lige sige tak, fordi I så den her video, og vi ses selvfølgelig